Jeg hedder Jasmin, og jeg er 18 år gammel, og jeg spiller i B93 første senior. Og jeg har spillet fodbold i 13 år. Ja, og så går jeg i 3. G på G5 Gymnasie. Jasmin, jeg tænker at stille dig nogle forskellige spørgsmål i forhold til kvindefodbold generelt, og hvad det kræver at blive dygtig kvindespiller. Nu har du spillet mange forskellige år, kan man sige. Hvis du skulle prøve at komme ind på et emne, der hedder, hvad kræver det for at blive en dygtig fodboldspiller? Hvad vil du sige omkring det? Altså det jeg ved, det er jo, at man, når man er til fodboldtræning, altså det er mange dage om ugen i hvert fald, lige nu man træner, og så er det vigtigt, at du sørger for at give dig selv 100%, så du ligesom hele tiden skiller dig ud. Fordi hvis du ikke får spillet kampe med dit hold, så udvikler du dig heller ikke som en fodboldspiller, så udvikler du dig heller ikke som en bedre til en bedre fodboldspiller. Så det kræver helt klart, at når du er til træning med din klub, at du giver dig 100%, og selvfølgelig også sørger for hele tiden at være i godt humør, for det skal heller ikke være nederen at spille fodbold, du skal have det sjovt. Samtidig med, at du prioriterer din tid, at du sørger for at lave din styrketræning, du sørger for at lave noget ekstra træning, så du hele tiden bliver en bedre version af dig selv, samtidig med, at du bliver en bedre fodboldspiller, og du bliver bedre end dine holdkammerater. Det er jo, altså, du skal selvfølgelig have et godt hold, men det er jo også vigtigt, at du selv bliver endnu bedre, så du selv kan udvikle dig og måske komme til udlandet, eller spille i en bedre klub, og hele tiden sørge for, at efter hver træning, så lærer du noget nyt, lige meget hvilken træning det er. Du bliver 10% bedre hver gang. Fedt. Hvad kræver det at blive en hurtigere fodboldspiller, og hvorfor er det vigtigt at presse sig selv i træningerne? Altså det kræver, at du skal jo helt klart sørge for, at for eksempel i styrkelokalet, at du ikke bare laver nogle styrketræning, hvor du bare kører tung styrketræning. Du er også nødt til at sørge for at lave noget, hvor du laver noget lidt mere eksplosiv styrketræning, så du ligesom får styrket dine muskler, samtidig med, at du får lavet noget uden vægte, for eksempel, som jeg laver her med Peter, at du laver noget, en masse løb, og så dine muskler ligesom hele tiden er klar på, at du laver en masse sprinttræning, og så det kræver, at du uden for din fodboldtræning prioriterer din tid, så du sørger for at ligesom lave noget ekstra træning uden for din fodbold, fordi til fodbold, så er det ikke der, du udvikler din hurtighed. Det er det ikke. Det er uden for fodboldbanen, at du lærer at blive endnu hurtigere og blive mere eksplosiv, fordi det er ret vigtigt i fodbold at kunne være det. Du bliver i hvert fald meget farlig fodboldspiller, hvis du er hurtig og eksplosiv. Hvad med i forhold til det her med at komme lidt nærmere ind på at presse sig selv? Altså, hvis man træner i klubberne, enten til træning eller til kamp, eller man har privat personlig træning herude på Østerbro Stadion eller på Lyngby Atletik Stadion. Hvorfor er det rigtig vigtigt, at man er 100% målrettet i sin træning og virkelig giver sig alt, hvad man kan? Altså, hvis du ikke giver dig selv 100% til træning, så bliver du ikke, lige meget hvilken træning det er, så bliver du ikke bedre. Så kan man næsten sige, at det spilder tid. Altså hvis du ikke giver dig selv 100% til den enkelte time, du har, eller den enkelte halve time ekstra, du har til den træning, du skal lave, så kan man godt sige, at det spilder tid, fordi så har du ikke fået noget ud af den træning, hvis du ikke giver dig 100%, og hvis du ikke presser dig selv. Og hvis du ikke presser dig selv til træning, jamen så kan du ikke finde ud af at presse dig selv til kamp, hvilket er tidspunktet på ugen, og derover at kunne spille den kamp og være god til det, og skille dig ud på den fodboldbane. Så altså noget af det vigtigste er, at du presser dig selv, for hvis du er en spiller, du behøver ikke at være en hurtig spiller, men hvis du presser dig selv 100%, så bliver du en bedre spiller. Ja, jeg ved ikke, det lå mærkeligt. Hvad med sådan noget som planning, altså trænings struktur, altså planlæggende struktur hedder det. Hvorfor er det vigtigt, at man har struktur i sin træning, og det er planlagt optimalt ud fra eksempelvis et schema? Altså, hvis du sørger for at planlægge din træning i løbet af ugen, så sørger du også for, at du ikke bliver skadet. Fordi hvis du lige pludselig har en dag, hvor du træner, hvor du har 4 træningspas, så er det der, hvor du risikerer at blive skadet på det tredje eller fjerde træningspas. Fordi at det nytter ikke noget, at du træner 4 gange på en dag, hvor du så dagen efter eller dagen før ikke har trænet noget som helst. Fordi hvis du sørger for at træne nogle forskellige ting i løbet af ugen, så sørger du også for, at din krop hele tiden er restitueret ordentligt, også fordi så vender du din krop til at kunne træne rigtig meget, fordi det er det, det kræver, når du skal op på topniveau. Altså, for at kunne blive, altså jeg ved, mange professionelle fodboldspillere, de træner flere gange om dagen, og også på kampdag, så, altså,
Så hvis du ikke, så det er vigtigt, at du planlægger din tid ordentligt, så du sørger for at træne de rigtige ting på de rigtige tidspunkter. Så du, når du har fodboldtræning, jamen så har du fodboldtræning, og så for det meste nogle gange, så har du styrketræning inden. Men for eksempel, så skal du ikke lave noget sprinttræning inden træningen, fordi så kan du give dig selv 100% til din fodboldtræning. Jasmin, kan du ikke prøve at forklare lidt omkring din historie fra da du startede som fodboldspiller for mange år siden, på det niveau, du var dengang, til det niveau, du er på nu her? Altså, jeg startede med at spille i BK Skjold, da jeg var 5 år. Og det var med drenge, fordi de havde ikke noget pigefodboldhold, og jeg havde nogle venner i børnehaven, der spillede for det drengehold i BK Skjold. Så det endte jo bare med, at jeg spillede med dem i, jeg ved ikke, 6-7 år. Det har jo udviklet mig til den fodboldspiller, jeg er nu, fordi det ligesom har været basis for det, jeg har spillet, eller har været basis for, for min udvikling som fodboldspiller. Men samtidig med det, jeg har spillet i BK Skjold, så har jeg også spillet i, har jeg spillet i nogle pigeklub undervejs, for at ligesom også integrere mig på eliteplan hos kvindesiden, fordi BK Skjold hos drengene var en breddeklub. Så for at det blev nemmere for mig at integrere mig på kvindesiden eller pigedelen på eliteplan, så har jeg også spillet i nogle klubber undervejs, og der har jeg spillet i HK i et par år, for ligesom, det var der, den startede, og så har jeg så taget til B93, og så har jeg spillet der lige siden. Helt tilbage fra U13 har jeg spillet i B93. Og der kan man sige, at da jeg så kom der, så gik det egentlig meget godt, fordi jeg ligesom havde nogle andre kompetencer, og havde ligesom spillet på et lidt højere niveau på drengesiden, fordi at drengene var meget mere fysiske, og tempoet gik også ret meget hurtigere, end det gjorde på det tidspunkt hos IP93 hos pigerne. Og så ramte jeg faktisk en periode, hvor det gik så godt for mig, og jeg spillede tit andenholdskampe. Jeg spillede ikke kampe for det bedste hold for min overgang, og det gjorde også, at jeg for eksempel tog fat i Peter for ligesom at blive endnu hurtigere, fordi at jeg ligesom havde fysikken, men jeg manglede ligesom min hurtighed og min eksplosivitet. Så det krævede for mig at blive endnu bedre og ligesom begynde så at blive en startelver. Fordi at man ligesom også, når man rammer 14 alderen, så er det der, hvor at du skal spille på fuld bane, på elmandsbane, som alle de voksne gør. Så endte det jo med, at jeg trænede ekstra. Jeg havde en masse træning med Peter, og det kræver ligesom, at hvis du gerne vil blive endnu bedre, og hvis du gerne vil blive en mere eksplosiv spillers ende, så skal du sørge for at træne andet, end det du gør på fodboldbanen. Fordi på fodboldbanen, så det du træner der at spille fodbold, det er det taktiske, men du lærer ikke, du bliver ikke en stærkere fodboldspiller af at spille fodbold. Du bliver en stærkere fodboldspiller af at tage styrketræning, og du bliver en hurtigere fodboldspiller af at gå ud og lave noget ekstra løbetræning med din egen træner, eller gøre det selv. Og man kan sige, det år jeg havde med Peter, året efter sendte det så med, at jeg kom på 16 landsholdet og fik 6 landsholdskampe der. Det er jo fordi, at jeg har trænet det ekstra. Fordi det kræver nogle gange at træne ekstra, end det man gør på fodboldbanen. Og blive en endnu bedre fodboldspiller. Og det er også det kræver, hvis du gerne vil blive professionel. Fra elite til professionel fodboldspiller, så kræver det, at du laver andet end kun den fodboldtræning, man har med sin klub. Jeg håber, at den her video har inspireret dig og motiveret dig til at blive en endnu bedre fodboldspiller og sørge for at lave det ekstra træning og sørge for at prioritere din tid ordentligt, så du holder dig skadesfri og sørge for at udvikle dig og presse dig selv til hver træning.